den er over 9. Kaffebader ud af døren i det 10. Hen og øvne garden, og det gør jeg fordi jeg har jer mine venner. Det er det, der gør mig glad. Op med knæene frem, brystet, kom nu i trit. Hør nu alle sammen, jeg har sagt det så tit. Tro mig, når jeg siger, at det der er et hit. Og alle folk skal vide, at det handler kun om et, at have det fint. Så kom alle venner, både børn og mænd og kvinder, vi holde jer. Vise det lige nu, og her gode minder, så der aldrig forsvinder, som der holder stille lige. Luk dine øjne og sig. Efter træning tager vi den en smule med ro. Nogen får en øl, og nogen de får to. Turen hjem er lang alene, det kan I tro. På gensyn alle venner, for vi ses jo snart igen. Hjem og lægge lektier, det skal passes beskidt. Folkeskolegyn er kedeligt. Sidder altid her og bare tænker på et. Og det er mine venner, vi skal vise, at vi kan fyre showet af. Så kom alle venner, både børn og mænd og kvinder, vi vil underholde jer. Vise det lige nu, og her er gode minder, som der aldrig forsvinder. Kan du huske den gang? Stod vi og sang denne sang. Så kom alle venner, både børn og mænd og kvinder, vi vil underholde jer. Vise det lige nu, og her som der aldrig forsvinder. Kan du huske den der gang? Stod vi og sang denne sang. Ja. Wow, Roskildegarden! Ja. Hvad Morten, nu er vi jo en forening for børn og unge, men kan jeg ikke få en kommentar til det her? Jo. Godt. De er simpelthen bare for sjove. Altså. Det er helt fantastisk godt lavet. Altså, det er ikke så meget det der med, at du viste det den første gang, og den var også skide god. Og så har de lige det her twist her anden gang, og så tager de fuldstændig bare bukserne af os. Det er skide godt lavet. Det er godt fundet på. Det er bare humor af høj klasse. Jan? Ja, overrasket? Det må jeg sandelig sige.
nærmest chokeret. Altså nu blev der faktisk sagt, at alt var tilladt her, og der havde snakket vi lige om, at der måtte være en grænse her. Vi var nok lige på kanten af den grænse her, men vi fik i hvert fald en fest, kan man jo nok sige her. Og det er også blevet til late night show her, så jeg synes det der, ligesom Morten siger, jamen I gør noget helt andet. I viser et performance-gen, et noget, I ikke er bange for at optræde. I er ikke bange for at gå ud over nogle grænser. I går rigtig langt og helt ud over scenekanten. Så jamen altså, fantastisk show. Tak. John, I know you say we speak Chinese, but what is this then? That must have been the X-rated version of this first one. The great thing about you guys is you just keep adding little bits and pieces. You know, you make it different every time, and it's still got the same quality and entertainment value. I loved it.